hør nu en gang, s'il vous plaît. Hvem er en fyldt soubrette? Syd ligesom café au lait. Livlig som en musette. Tante tout fra Paris. Oh la la, en surprise af dem, der gives til mænd, naturligvis. Hør mit hjerte siger bang. Comme un bombardement, blum, blum, blum. Det slår med fransk accent. Hun er som rus i champagne, yndiger lidt, og hun har den esprit. Så en mand siger merci, når hun er koket, hun er helt komplet. Tante tout fra Paris. Tante tout, if you please, sig ikke nej, men vals med mig i paradis.